Hej, det er Lone fra Gråkunst. Jeg vil gerne vise dig, hvordan jeg har lavet broderierne til Stoffer Sys adventskalender. Vi starter med flagvimplen, der ligger heroppe, hvor der står god jul. I de broderier, jeg kunne downloade fra Stoffer Sys hjemmeside, ligger der en blank vimpel, som I kan bruge, hvis ikke I har Premiere Plus 2 Ultra eller et af de tidligere programmer i fuld version. For at lave skabelonen skal man ind i Create, eller det der hed Design Creator tidligere. Og jeg starter et nyt design uden billede. Jeg siger næste. Jeg vil gerne blive i Draw-vinduet. Og jeg vil gerne have den her ramme til at vende naturligt. Det er 24 gange 15 rammen. Og jeg siger udfør. Jeg ved, at jeg skal bruge en trekant, og den kan jeg lave hurtigt og nemt herinde i Quick Create. Jeg skal have lavet en shape. Jeg har ikke brug for nogen fyldsting lige nu. Min line stitch skal være en running stitch, så det sætter jeg den lige til. Og så skal jeg have fundet en shape herinde. Der skal jeg have en trekant. Den var der, og så trykker jeg på shape, og så får jeg faktisk lynhurtigt en trekant. Jeg vil godt lige have den roteret 90 grader, 180 grader bliver det sådan, så jeg får vimplen til at vende op og ned. Og så kan jeg trække den i fasonger, jeg kan se herude, hvor stor den skal være. Og sådan, så trækker jeg simpelthen ud her, og jeg regner med, at den skal være omkring 14-15 cm og 19 cm i højden. Det er sådan cirka sådan der. Så nu har jeg min første running stitch. Nu har jeg faktisk skabt skabelonen til vimplen. Den linje, der er nu, det er placeringslinjen, der vil blive broderet på riveflisen for at vise mig, hvor jeg skal lægge stoffet. Så vil jeg gerne have en stikning, der holder stoffet fast. Så jeg går herover, og så markerer jeg den. Og der højreklikker jeg, og så trykker jeg copy. Og jeg trykker en gang mere. Paste. Så har jeg fået to stikninger, der er nøjagtigt magen til hinanden. For ikke at kende forskel på de to stikninger, så går jeg lige op på den øverste heroppe, og så højreklikker jeg en gang mere, og så indsætter jeg et farveskifte, Insert Color Change, og så vælger jeg en tilfældig, helt tilfældig lilla farve, og sætter ind, så kan jeg se forskel på mine to farver. Nu bliver stoffet broderet fast her. Når det er broderet fast, så skal der lægges noget fyld ind. Og til sidst, så skal jeg have broderet bagsiden på hernede. Men den skal jeg kun have til at lægge her, for så vil jeg vende ud igennem toppen herop. Så jeg går lige ned og markerer den sidste farve, og så indsætter jeg igen et farveskifte ved at højreklikke. Og så sætter jeg en helt tilfældigt anden lille farve ind her, og gør klar til og vise, hvor jeg gerne vil have broderiet til at være hen. Så jeg går over på Precise Create. Og så trykker jeg. Jeg har Running Stitch markeret. Er der også markeret over i Pattern Stitch, så skal I lige afmarkere den ved at trykke på den. Så trykker jeg på Create Area or Line. Sådan. Og så er jeg klar til at starte med at kreere. Jeg vil gerne lave en form for hæftning, så jeg starter lige lidt nede. Så holder jeg kontroltasten nede for at få et skarpt hjørne, så jeg går op til kanten. Og så vil jeg gerne ned i bunden. Jeg vil ikke gå helt ned i bunden, for det er rigtig svært at vende en spids. Så jeg laver lige sådan en lille skal lige have sat et
Hvis ikke jeg kan, hvis jeg bliver ved med at have mit flyttekryds, så går jeg lige lidt længere ud, så sætter jeg mit punkt forkert, men så kan jeg flytte det ind på plads nu. Sådan. Og så fortsætter jeg med at sætte et sting helt derop. Og så går jeg lidt baglæns og sætter et hæftesting. Og når jeg er færdig, så højreklikker jeg. Nu har jeg de punkter, jeg gerne vil have. Så går jeg ind, og så forstørrer jeg lige op, fordi jeg skal måske have dem rettet lidt til. Som I også kan se her, så har jeg sat min linje lidt længere inde, end den oprindelige linje er. Og det er fordi, jeg vil ikke have, at den her linje den skal blive synlig, når det er sådan, at jeg har syet det hele færdigt og vendt min vimpel. Jeg højreklikker lige for at stoppe mit forstørrelsesglas, og så kan I se, at nu har jeg mine punkter klar. Og det punkt herover, det skal jeg lige have flyttet. Og det kan jeg lige trække op, sådan så den kommer til at ligge på plads. Og igen hold kontroltasten nede for at lave lige hjørner. Nu har I faktisk skabt jeres eget lille vimpelbroderi. Det kan I gemme. Så bliver det gemt som et IDO-broderi, altså et broderi, I kan gå ind og ændre på. I kan eksportere broderiet herover, så bliver det gemt som et VP4-broderi. Eller I kan gå ind under Home, og så kan I Copy, og så kan I Copy Embroidery. Og det er det, jeg gør lige i det her tilfælde, så har jeg kopieret selve broderiet. Så går jeg ind i Embroidery. Og der paster jeg broderiet ind, hvis I Ctrl V. Så har jeg mit broderi liggende, og jeg tager lige og aligner det ind i centrum her. Det er bare mig, der gerne vil have det til at ligge i midten. Sådan. Så skal jeg sætte bogstaver ind, og det gør jeg ved at gå ind i letter. Der er mange bogstaver, man kan bruge. Jeg har valgt den her. Og så starter jeg med at skrive G og Apply. Og så kan jeg se, det er måske nok lige lidt i underkanten af størrelsen. Jeg kan se herover, at den anbefalede størrelse for bogstaverne ligger imellem 35 og 70 mm. Så jeg højreklikker, og så går jeg ind i Properties, og så ændrer jeg herinde Size til den størst mulige 70. Og så siger jeg OK. Og så er jeg faktisk ved at have noget, som har en okay størrelse. Sådan. Nu kan jeg sige, at det her det var det. Jeg kan også vælge at højreklikke en gang mere, og så kan jeg gå ind og klikke på den, der hedder Motif Line. Og så har jeg faktisk mulighed for at kan gå ind og ændre de der motivsting, der ligger her rundt omkring. Og der ligger mange. Der ligger eventuelt din egne motivsting, hvis du har lavet nogen, så ligger der en masse universalsting, der ligger en masse Husqvarna-sting, og der ligger en masse Fafsting. Det der er den største udfordring her, det er faktisk at vælge, hvilke sten man skal bruge. Seasonal, tror jeg det var den her, jeg startede med og har lagt i G i de broderier, der er blevet lagt ud. Det var det også. Gå ind og leg. Se hvilke bogstaver eller hvilke sømme I synes kunne være fine til de bogstaver I har lavet. Måske skal det se sådan her ud. Måske skal det have noget helt andet. Der er masser af mulighed for at sætte et sjovt eller et flot motivsting på som den sidste applikationssøm. Når den rigtige søm er valgt, så skal vi tilbage på homefanen, og så skal vi lige have combined broderiet. For jeg skal have det her samlet med bogstav og vimpel. Og så combine all, så har jeg fire farver her efter hinanden. Hvis jeg går op i playeren nu og afspiller den, så får jeg syet en stikning, hvor jeg skal placere mit vimpelstof. Jeg får syet mit vimpelstof færdigt, og så får jeg rent faktisk også syet bagsiden på, inden jeg får syet bogstaven. For at undgå det, så går jeg ind i Modify, og så markerer jeg
den farve, der er mit bogstavsfarve, og så rykker jeg den op før min bagside påsyningssøm. Sådan. Så den første søm, jeg har, den viser mig nu, hvor jeg skal placere stoffet på riveflisen. Så bliver mit stof syet fast. Så bliver mit bogstav broderet, og til sidst bliver bagsiden syet fast. Det er rækkefølgen at brodere i, og derfor har jeg flyttet mit bogstav op, før bagsiden bliver syet fast. Går jeg tilbage på home, og for lige at tjekke, at det er nu rigtigt, så trykker jeg på playeren igen. Og så kommer den første søm, der viser det, og så bliver det syet fast, og så kom bogstavet på. Og I kan også se her, at nu stopper broderimaskinen faktisk. Der er indlagt stop i det her bogstavssyning. Og så bliver der syet en søm. Og til sidst bliver bagsiden syet på. Rigtig god fornøjelse med selv at skabe jeres egen flagvimpel.